Hej, i den her lille video, der vil jeg vise jer, hvordan at jeg starter op på sit og bliv. Vi har snakket om med lilleføring, at når hunden er der, Wilson, han har kamera på. Når vi starter op, så går vi med hunden, og hunden skal følge med. Så siger vi plads og går med venstre. Når vi beder hunden om at sidde ned, sit. Når vi går væk fra hunden, så gør jeg det, at jeg går væk på højre. Igen, så hunden lærer stille og roligt. Venstre, der følger jeg med, og højre, der bøger jeg siddende. Vi kan have snoren til at starte med, hvis hunden er lidt i røven, så vi bare lige kan hjælpe hunden med at sidde ned. Så vi siger sit, sit, når vi går væk. Hvis hunden følger med, så kan vi løfte lidt op i linen. Sit, sit. Jeg bøger ved. Jeg har ikke sit og stage og bliv og sådan noget. Jeg har kun sit. I styrer selv, hvad I vil have. Jeg bruger kun sit. Så jeg beder hunden om at sidde ned. Sit, sit. Når jeg går væk, så kan jeg give slip. Sit. Dygtig drej. Igen, jeg viser håndfladen, fordi den kommer vi til at bruge. Sit, sit, viser hunden. Sit. Hvis vi har godbidder med, hvis det er det, I bruger. Sit, sit. Gå lige tilbage til hunden. Dygtig. Sørg for, at hunden ser på jer. Sørg for, at godbiden kommer op for øjnene eller for næsen af. Dygtig. Igen, hvis hunden hopper op efter det, tag den til at sige sit til hunden igen, så vi får en impulskontrol. Hvis vi ikke bruger godbidder, så går vi bare hen. Sit, sit, sit. Dygtig dreng. Dygtig. Ros hunden for at blive siddende. Se sit igen. Når vi kan det, så begynder vi at gå lidt rundt om hunden. Sørg for, at hunden får kigget på jer hele tiden. Hvis hunden begynder at snuse eller spise græs, så kan I godt lige minde jer hunden. Ros den, når den først får kigget på jer. Vi vil have hunden. Det er jer og hunden, og ikke noget andet. Og så igen, hvis I går rundt om hunden, og hunden drejer, lige rykker sig lidt, lad være med at blive sur over det. Så længe de bare bliver på stedet. I kan sige sit, sit, dygtig, sit, dygtig dreng. Når det begynder at fungere, nogle hunde kan godt være lidt trykket over det, at man går væk. Sørg for at rose den. Bed dem om at sidde igen. For at skabe noget mere, der kan vi have en dummy. Når vi starter, smid den bag ved jer. For hvis hunden løber ud, så er I imellem lige til at kunne stoppe hunden. Bed hunden igen om at sidde ned. Sit, sit, dygtig, sit. Smid den og gå tilbage til hunden. Igen, om I bruger godbid eller rose hunden, er lige meget. Dygtig og godt, dreng. Bed hunden om at sidde igen. Sit, sit. Gå ud og samle dummyen op. Pak den væk. Gå tilbage til hunden. Dygtig, dreng. Ja, dygtig, dreng. Dygtig. Når det begynder at fungere, og I kan smide bagved, så begynder at smide foran jer. Igen, gør det tæt på, så hvis hunden løber ind, at I lige kan tage et skridt frem. Men igen, så vi får den der steadiness, at hunden sidder stille. Igen, smid den. Sit. Dygtig dreng. Hvor er du god. Hvor er du god til det. Dygtig. Sit. Sit. Ud og samle op. Når det begynder at fungere, så begynder vi at smide dummyen lidt. Igen, når vi smider, pas på med at smide væk eller hen til hunden. Men smid den lidt bagud. Så hvis det er, at hunden løber, nu bliver der kastet lidt, og den synes, det er sjovt, at I kan gå imellem. Så I ser sit, sit, vi kaster væk, sit. Dygtig dreng. Dygtig til det. Dygtig. Hvis det er, tag linen af. Når hunden begynder at sidde stille, så behøver vi ikke at have linen på mere. Bed hunden om at sidde. Gå hen og samle op. Gå tilbage til hunden. Dygtig dreng. Hvor er du god. Hvor er du god til det. Når det begynder at fungere, kast tættere og tættere på hunden. Sit, sit. Dygtig. Når det begynder at fungere også, dygtig dreng. Dygtig. Noget af det svære, det er at kaste over hunden. Og igen, bare fortæl hunden, hvad den skal. Det skader ikke at sige det flere gange til at starte med. Sit, sit, sit. Kaster, sit. Dygtig dreng. Hvor er du god til det. Hvor er du god til det. Dygtig. Sit, sit. Hvis hunden løber efter den, lad være med at råbe og skrige, men så er det for svært. Hvis I kaster bagover, hunden løber ud til den, lad være med at gøre det helt stort om det. Gå et par skridt tilbage og gør det nemmere. Når det begynder at fungere med en dummy, det er lige meget hvilken dummy I bruger, så kan I gå over til tennisbolde. Det har det med at trick dem lidt mere. I kan se, at han bliver for eksempel meget mere opmærksom øre, når det hele kommer op, når det er en tennisbold. Igen, bed hunden, sit, sit.
Ja, hvor er du dygtig, dreng. Hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig. Sit. Og igen, når det fungerer, begynd at sparke. Sit. Så vi får den ro. Du er dygtig. Sit. Det er sådan, vi kan starte op med, at hunden sit og bliv. Når det hele fungerer tæt på, så burde I ikke have nogen problemer ved at gå længere og længere væk. Når det fungerer, igen start på en flad græsplæne. Gør det derhjemme, men tag ud forskellige steder. Få det øvet. Det tager ikke så lang tid, men bed hunden om at blive og gå væk. Det var det for den her video.